Action! God dag og velkommen til Monko TV igen. Jeg er Ton Olsen. Jeg var lige ved at skulle poppe popcorn, men hvorfor så ikke lave en video om det? Og snakke lidt. Ja. Nu må jeg også stoppe med alt det der snøfteri, når jeg laver video, så kan jeg snøfte bagefter. Men jeg ligger til film, jeg ligger i underbukser. Ja, jeg har faktisk popcorn. Men der er lige lidt, fordi jeg lavede det der aftensmad halløj. Kameraet peger sådan nedad, nu peger kameraet sådan helt opad. Yes. Jeg har en, det er søndag aften, det er klokken lidt over 8. Og ugen er ved at være gået. Så tak for den uge her igen. Og giv her en god søndag aften og en god uge morgen mandag. Jeg har stadig en del popcorn tilbage. Ja, nu er autofokusen helt væk. Ja, jeg ved ikke hvad der er sket. Kan jeg også komme tilbage. Jeg må have rykket det på en eller anden mærkelig måde. Yes, men lad os forhælde det her, det er ikke så vigtigt. Lad os forhælde nogle popcorn op. Så det er simpelthen aftensmad. Sådan der, det er til at lave sådan mega mange. Der kom en lille smule for meget olie. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Ja, jeg er faktisk kom for meget olie i. Det ved jeg ikke. Det går nok. Lad os prøve på det. Så nok hellere for meget olie end for lidt. Og det vil være en rigtig god idé at tage låg på, når jeg popper popcorn. Ja, det er selvfølgelig forkert plus, jeg har tændt. Det var så det her plus. Yes. Lad os lige finde min skålfarmebror. Jeg havde 20-30 af sådan en skål her. Og det er rigtig ærgerligt, da jeg solgte. Jeg købte en næsten 100 melamin tallerken og alt muligt. Og det solgte jeg på auktion. Desværre, jeg har ikke rigtig beholdt. Jeg har beholdt nogle af skålene, desværre. Men ikke tallerkenerne. Det var rigtig ærgerligt. Så jeg har så mistet 100.000 kroner. Ja, i år 2004. Der sendte jeg en masse 40-50 kasser ting på auktion. Og jeg havde en masse ting. Det er for mit hjem også, der ser tomt ud. Jeg solgte 40 malerier og 30-40 kasser ting. Og møbler og alt muligt mærkeligt. Til noget, der hedder Københavns Auktioner. Og jeg fik ikke en indleveringsseddel første gang de kom, og de var der to gange, og så jeg må simpelthen kæmpe for at få fat i den mand, der har været der, og få fat på kontoret. Og han arbejder der ikke, men det lykkedes så efter rigtig mange måneder at få mine penge. Jeg fik kun cirka 5.000 kroner for jeg ved ikke hvor mange, 25.000 ting. Så det var sådan set de penge, jeg købte min... Min første bærbar, den her Lenovo, det var købt for alle de penge der på den auktion for 5.000 kroner. Ja, det er sådan en i7 laptop fra, det er bare sådan en 4. generations i7. Og den her Acer er en 7. generations i5. Og min nye Asus ROG Gamer bærbar. Det er en 8. generations i5. Ja, og klokken er 6:15. Det er den, og jeg ligger og ser den der IT. Ja, den her. Ja, nu er teksten gået væk igen, fordi jeg skulle klikke. Den hedder IT 1.
Men ja, en god uge har jeg ikke haft, kan man så sige. Nej, men jeg har også lånt lidt ekstra penge nu i kviklån. Det er også derfor, jeg brugte jo mine sidste penge, tror jeg. Onsdag sidste uge på pop på chips. Jeg købte 3 poser chips. Jeg kan ikke huske, hvad dag det er. Det var tirsdag og onsdag, jeg købte de der 3 poser chips. Og cola. Ja, det var tirsdag. Og så fik jeg 500 kroner tilbage for meget af kviklån. 514 kroner, som faktisk kom tirsdag, men som jeg først brugte noget af onsdag. Så jeg har ikke sådan manglet noget den her. Men så har jeg så taget et nyt kviklån, det har jeg. Fordi jeg har nogle YouTube-penge, der er på vej. Det er første gang, jeg udbetaler min YouTube-penge. Men jeg skal bare huske at sætte 40% af til skat. Og ja, nu lyster min økonomi heldigvis lidt. Men det er så svært at have flere tusind kroner stående på ens opsparingskonto og gemme til skat, hvis man faktisk er næsten er helt uden penge og skal optage kviklån, tage mulig mad og alt muligt. Det bliver jeg måske nødt til at gøre. Ja, jeg rører ikke de penge til skat. Jeg har selvfølgelig tænkt mig at opgive YouTube-penge til skat. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg gør. Det skal man selvfølgelig kun gøre en gang om året. Jeg laver simpelthen et stykke papir. Jeg laver et stykke papir og sætter over 2018, og det var et beløb, der bliver sat ind på min bankkonto. Ja, det tror jeg ned her. Og det er faktisk nok eftervarme nok, når man først har poppet op og lige ved 30 sekunder. Så er det faktisk nok. Jamen lad os hælde lidt cola op her. Jeg står i underbukser her. Men lad os lave en lille video her. Sådan der. Men der er så lige 2 dage igen her. I morgen skal jeg bade på BS, og jeg vil nok gå og spille Lego game både i morgen og tirsdag. Jeg har ikke spillet særlig meget de sidste 2 måneder, så jeg skal lige ind i spillet igen. Så skål. Og de er ved at være færdige. Ja, de er sådan set færdige popcorn nu. Men det skal jeg altså bruge 2 hænder til. Og hælde dem op her. Så, ja, de blev faktisk poppet alle sammen. Der var slet ikke nogen løse tilbage her. Yes. Det var det. Og skal også lige smage her. Ja, de smager bedst, når de varme popcorn her. Og nu er Tekno igen. Jamen, det er den der gyserfilm, en der på YouTube anbefalede. Jeg er ikke klar over, at den var her på Netflix. Jeg troede, det var en biograffilm, men der er også gået mange år. Det har været en biograffilm, men det vil jeg så lave nu. Ja, det var nok en god idé, at jeg lige uploader min video også. Den er 7 år 6 nu. Den er lige 20 år 6. Og ved du hvad, så kan man lige hurtigt uploade den her. Sådan der. Yes. Ja. 10 video. Ja, man kan sove godt også en gang. Og vi laver en 10-10 video. Jeg vil bare ligge her til onsdag. Godnat og sov godt.